Okay, det er episode 5, og der er totalt tordenvejr. Hold da høre, vi sidder udenfor i tordenvejr. Wow, jeg ved ikke, om man kan høre det her, men det er jo fordi... Det er faktisk hyggeligt. Jeg vil sige, morgenen startede godt ud, og så er den sådan langsomt bare gået ned ad bakke. Ja. Jeg startede ud med at have et dejligt sommeroutfit på. Nej. Nu bliver du nødt til... Ja, jo, det her, men du bliver nødt til at starte et andet sted. Jeg kan i hvert fald undskylde for, at jeg lyder sådan lidt rusten. Det er, fordi at jeg har været syg hele ugen. Ja. Og jeg er... jeg har det meget bedre, men man kan godt stadigvæk høre det på min stemme. Så det kan jeg jo starte med at undskylde for. Ja. Når det så er sagt, så havde jeg stadigvæk et skønt sommeroutfit på i morges. Du så dejligt ud. Og vi kørte ned for at aflevere børnene sammen. Også super hyggeligt. Solen skinnede. Inden vi når skolen, så får du en opringning, at Sun Studios, Sun Studios. Ja, det er nemlig Sun Studios. Mit podcaststudie er... oversvømmet. Ja, tak. Det er oversvømmet. Så vi kan ikke lave podcast i mit dejlige studie. Så hvad gør vi så? Vi rykkede hjem. Vi rykker hjem. Og det der er interessant med den her placering, det er jo det her, vi nogle gange har talt om. Det er det her sted, vi altid skal have lige meget, hvor vi bor. Et sted, der er overdækket, 2-personers sofa, udendørs, hvor vi kan sidde og kigge ud over noget. Ja, jeg vil sige, at vi har reddet vores ægteskab. Vi har brugt rigtig mange timer herude. Jeg har aldrig siddet her så tidligt på dagen. Og så ædru. Har du heller aldrig siddet der? Højst sandsynligt ikke, nej. Men altså, i hvert fald, da vi så får ligesom pakket alt ned, og jeg ved ikke hvad, så kommer der et helt sindssygt uvejr jo. Ja, så nu sidder vi jo i vintertøj udenfor, men det er også meget hyggeligt. Ja, så hvis man hører noget... Vi ved jo ikke, om man kan høre det her. Det er jo super gode mikrofoner, vi har i Sun Studios, som vi har slæbt med hjem på gården. Det blev heldigvis ikke beskadiget. Nej, men der er jo... Men det er så meget andet, der gjorde. Ja. Så det er nu... Så velkommen til Lovebirds. Ja. Og endnu en gang, hvor er det skønt, at jeg sidder her sammen med dig, min elskede, og får lov til at sidde her nu på vores dejlige gård og kigge ud over, og egentlig bare snakke om det, der falder os ind, plus at der jo bliver vælter ind med spørgsmål. Ja, det er så dejligt. Ja. Og der er kommet mange gode igen, og der er også kommet nogle gode dilemmaer, jeg glæder mig til at svare på. Jamen ved du, jeg synes, vi skal starte, fordi det er jo en lidt speciel situation, så vi kan jo sidde og tale længe om, hvor en mærkelig morgen vi har haft, men lad os tage et spørgsmål til bare at komme i gang på. Kan vi sagtens. Og så må du sige til, hvis du bliver dårlig, Is. Ej, Hvorfor siger du overhovedet sådan noget? Ej, lad os lige stoppe, fordi det er jo omsorg, skat. Jeg prøver at være sød. Nej, ved du hvad, det er ikke omsorg. Det er sådan noget, hvorfor tror du, hvor det du er prøver omsorg? at fremstille dig selv på en anden måde, fordi du sidder foran en mikrofon. Jo, ellers så slynger man da ikke sådan noget ud. Det er da tværtimod totalt ubehøvlet. Ubehøvligt? Ja, det synes jeg. Jeg skal nok sige til. Jeg er jo ikke 5 år gammel. Nej, det er rigtigt. Men 5 år siger til. Det er sgu mere, når man bliver ældre. At man ikke siger til. 5 år siger, jeg har det dårligt. Men det er jo mere, hvis du pludselig... Du vil gerne tale om alder, er det det? Nej, helst ikke. Okay. Så synes jeg, at vi skal gå videre. Ja, tak. Det var og undskyld måde at starte på. Ja, yes. Nå. Skal jeg lige finde et til dig? Du behøver ikke straffe mig, bare fordi jeg siger til dig, at hvis du bliver dårlig, så siger du bare til. Lad os komme i gang med et super spørgsmål. Lad os gøre det. Okay, til Kasper. Det er det spørgsmål nummer 1. Det er fra Julius. Julius? Hvad har været den største forskel ved at få børn med så stort mellemrum? Den største forskel. Ja, det er kun mig, der kan svare på det. Så det passer jo meget godt. Den største forskel er jo i virkeligheden, hvor man selv er i livet. Det er klart. Altså, når man får... Jeg havde jo 2 børn, da jeg var 30. Og der var min karriere lige gået i gang, og for fuld tryk og fuld fart på, og så min mentale tilstand var noget andet. Og man elsker jo sine børn fuldstændig lige så meget, om man får dem som 18-årig, 30-årig, eller i mit tilfælde, jeg fik 2 børn lige inden jeg blev 50 igen. Så der er ingen forskel i kærlighed, men der er nok en forskel i... Er det sådan forståelsen måske af, hvad det vil sige at have barn, eller? Ja, det er nok... Altså det der med, jeg synes aldrig, at jeg føler, at jeg går glip af noget her med de små, vi har nu. Altså selv der er ingen FOMO, når man er blevet ældre. Og når man er blevet voksen, så er der fuldstændig... Der er intet, der er federe, end at være sammen med børnene. Og det der med, hvis man skal lægge et barn til at sove, der ikke lige vil falde i søvn, nu har vi også været meget gode, men om man kan høre, at der sidder nogen nede under og hygger sig, det synes jeg var det værste dengang. Med det første hold, men nu er det fuldstændig...
Jeg synes, det er skønt at bare være sammen med de drenge der, som vi har fået. Så jeg synes, den største forskel er, at man ikke føler, at man går glip af noget. Ja. Man har forstået. Måske roen, kunne man sige, det var den største forskel. Man kan sige, at roen er jo en kæmpe forskel. Og så... jeg har lagt mærke til en ting. Der er rigtig mange fædre, når de er om de der 30-35, som hvis de er på legeplads med deres børn, så råber de meget højt. Det er som om, de gerne vil have, at folk ser, at de er gode fædre, eller se mig, nu er jeg far. Og de prøver sådan at lege, sådan, de siger rigtigt... Men er det ikke tit dem der, hvor man tænker sådan, når det er sådan en skilsmissefar eller sådan noget, der har sit barn i den weekend, og så er der pakket sådan 50.000 aktiviteter ind på 2 dage. Der er både skilsmissefar, men der er altså også den unge mand, som, nu kalder jeg dem unge, hvis de er 30, som så på den måde føler, at det er nødvendigt at engagere sig meget, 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 meget voldsomt i legen. Altså være mere vild på klatrestativet, og være sådan mere Tarzan-agtig, når man svinger, eller gynger og sådan noget. Hvor man, bare det, jeg vil sige med det var, vi har set, at du leger med et barn. Det er ikke sådan en... Nej, du behøver ikke slå os andre i hovedet med det, tænker du? Nej, du behøver ikke bevise det over for os. Jeg er ret ligeglad med det. Og der vil jeg også sige, som min alder, det er ikke alle lege, jeg gider. Nej, men der er nok også forskel på, der er jo nogen, det er jo meget forskelligt, hvordan man er forældre. Der er jo nogen, der er meget gode til at lege, der måske selv er sådan, du ved, mere barnlige, og det er overhovedet ikke noget ment på nogen dårlig måde, men som er gode til at lege og finde på, og sådan har fantasi til at bygge en eller anden sjov leg op, og så er der... Det tror jeg ikke på. Det tror du ikke? Nej. Ja, altså, jeg synes egentlig, jeg er et ret legesygt, fantasifuldt menneske på mange områder. Jeg synes faktisk, det er det, jeg lever af på mange områder. Så det er jo ikke den... Men selvfølgelig... Altså, at lege med en 2-årig. Ja. Altså, okay, købmandsforretning, ikke? Altså, man gør det jo for barnets skyld. Jamen, jeg er ikke sikker på, at alle har det på den måde, som du har det. Det kan da være fedt, hvis der var nogen, der bare synes, det var det fedeste. Det fedeste er at være sammen med børnene, men jeg har lagt mærke til i hvert fald, den eneste, som jeg er rigtig glad for, det er bare at børnene med rundt, egentlig. Hvis jeg skal et eller andet rundt i haven eller et eller andet. Når på den måde, jeg tænkte, gud, hvor er det, du fragter dem hen? Jamen, jeg fragter dem ikke nogen steder hen. Altså, men hvis jeg går fra den ene ende af haven til den anden. Det er bare gået forbi min næse, eller når jeg bygger ting, så vil jeg gerne have børnene her med. Ja, og det vil de også rigtig gerne være med til, jo. Og i øvrigt, så kan jeg da fortælle dig, at jeg er meget glad for, at du har et byggeprojekt med begge drenge her over sommerferien, fordi jeg ved, at de glæder sig utrolig meget til det. Og det er bare sådan en ting, som... Det ville ikke være det samme, hvis det var mig, der ligesom havde sat det i søen. Og det tror jeg fordi det er noget, som man gerne vil med sin far. Ja, og det tror jeg noget af det, man lærer med alderen, det er, at her i anden omgang, så ved jeg, at det er federe egentlig bare at bygge end den her hytte, mere end noget andet, ikke? Jo, godt. Så det skal I 100% gøre. Nu sidder vi her, Is, og når du sagde det der med børnene der og sådan noget, jeg har opdaget noget sjovt her, altså noget, der virkelig provokerer dig. Det er, hvis jeg siger til dig, Isa, gider du hente børnene i dag? Det er super irriterende. Men det er også fordi, det er altid noget, du skal sige foran andre mennesker. Og det er sådan, at du er okay med at hente i dag, hvor det bare er sådan, nu har du faktisk afleveret dem og hentet dem her 2 dage den her uge, ikke? Fordi jeg har haft det dårligt. Men det er måske også de 2 dage, du har været dernede i år, hvis du skal være helt ærlig. Det er i hvert fald og det er så fint, men du ved, jeg synes ikke, det er særlig morsomt. Fordi at det er noget med, at det irriterer mig, at du vil prøve at fremstå som, at du har styr på det hele, både det arbejdsmæssige og alt det andet, og du har jo ikke styr på det andet. Nej, det kan også godt være, jeg ved ikke, om folk kan gennemskue det tror jeg måske ikke altid. Men det irriterer mig da. Det var et glædeligt gensyn i hvert fald med skolen i år, de 2 dage. Ja. Det var sjovt lige at møde de andre forældre. Og hvad synes du så? Er det ikke meget hyggeligt at aflevere? Jeg synes, det er enormt hyggeligt at aflevere. Og jeg ville ønske, at jeg havde noget mere tid til det. Jeg synes faktisk, det er rigtig hyggeligt at aflevere. Okay. Ja, det synes jeg faktisk. Men det er, du har fået det ret. Jeg gør det faktisk også mest for at provokere dig, siger jeg. Ja, men det lykkedes, skal jeg så fortælle dig. Er du okay med at hente i dag? Altså, Isa, nu ved jeg rigtig med aftensmad. Kunne du ikke finde på et eller andet lækkert til jer? Gider du stå for det i dag? Altså, det er sådan noget der, ikke? Ja, det er meget irriterende. Ja, og det er jo fordi, i vores setup, der er jo... Ja, så hvorfor overhovedet gå i gang egentlig? Hvad er så det et ønske om at vil provokere? Jamen, det er jo fordi, så griner vi. Eller jeg griner. Jeg ved ikke, hvad det tilsvarende vil være den anden vej rundt. Egentlig. Er det okay, at jeg slider mig selv fuldstændig ned?
måske et dårligt eksempel. Jeg er så glad for, at vi sidder udenfor, for jeg begynder at få det lidt varmt. Nej, jeg ved ikke, hvad det tilsvarende vil være. Prøv at, det var bare, fordi jeg har med, at du bliver set til, og det, bare sige, det er for sjovt, jeg siger det. Jeg har været på skolen 2 gange. Men du ved også godt, det får at være provokerende, og jeg kan sige, at det virker som tiltænkt. Men jeg synes, det var rart at komme ned på skolen. Men jeg må så også sige, jeg føler også nogle gange, altså, jeg ved ikke, der er jo sådan en masse arrangementer med skolen, hvor man skal være samlet alle sammen, og alle forældrene. Der er også nogle arrangementer, hvor det kun er forældrene, og det har jeg, og det er nogle skønne mennesker. Ja. Men jeg synes, det er svært lige at lige finde grunden til. I næste uge, for eksempel, der har vi 2 middage. Ja, med skolen. Nej, med den ene klasse og med den anden klasse, som er altså ikke arrangeret af skolen, men med forældrene, hvor man lige mødes og siger god sommerferie. Det kommer jeg ikke til. 2 picnics. Nej, det kommer jeg ikke til. Nej, jeg kan ikke sidde til en picnic, jeg har sagt det før. Jeg skal ikke gøre mig selv ældre, end jeg er. Nej, det skal du faktisk ikke. Jeg er totalt frisk. Jeg tror ikke, det gavner dig på den lange bane. Prøv at, jeg har fået målt min alder, og jeg er yngre end... Altså virkelig ikke det der sjask biologiske alder, nogen får gå ud og tager 2 håndtag i hånden. Og så vil sige, nej, det er kun 35. Jeg har fået spytprøver og blodprøver, altså hele the whole shebang, og jeg er yngre end min alder. Så jeg gør mig ikke ældre, men jeg gider ikke sidde på græs. Jeg gider, det er sådan noget med værdighed. Du kan jo have sådan en stol med, eller hvad ved jeg. Jeg skal have kørestol med. Det er fordi, jeg sidder kørestol. Det er det eneste måde, jeg kan ligesom holde noget værdighed. Det er på stranden jo, det er jo derfor. Nå, okay. Det var jeg klar over. Jeg har ikke sat mig ind i det. Jeg kommer ikke til det. Men det er fordi, jeg arbejder. Det ved jeg. Ja. Det er fordi, du arbejder, for ellers havde du været. Ellers havde været, ja. Selvfølgelig. Jeg skal jo lave... må jeg sige det egentlig? Ja, jeg skal være tv-vært igen jo. Ja, det er meget sjovt, synes jeg egentlig. For jeg føler, at du var tv-vært, da vi mødtes, og så har jeg holdt en pause. Har du faktisk holdt en lang pause, ikke? Det er så fedt at komme tilbage og være tv-vært. Det glæder mig rigtig meget til. Jeg glæder mig til at se det. Ja. Er det meget, jo, og det er også et sjovt koncept. Jeg ved ikke, om du må afsløre du må ikke noget. Sige for meget. Men det kommer jo... Kan vi sige, at hvornår det kommer? Nej. Nå. Men der kommer noget. Der kommer noget, og med det er sammen, dig på TV. Og det er sammen med Heino og Michael Bertelsen. Ja, det er så fedt. Ja. The trio from Rio. Altså, lige præcis. Det er Three Amigos, ikke? Nå, jo. Lad os få et spørgsmål mere. Ja. Okay. Nå, det er da meget sødt, det her. Er du klar på et til dig? Ja. Det er fra Mads. Hvilken personlig pleje laver du for at holde dig så godt, Kasper? Nå. Nå, så ændrede tonen sig. Tak, Mads, for at du har gjort dagen udholdelig for mig. Tak skal du have. Jamen altså vi har jo et større morgenshow i det her hus. Ja, du tænker, at det også har noget med dine supplements at gøre og sådan, ikke? Ja, det er jo dig, der er eksperten i det, men så du må gerne støtte mig op her. Men jeg tager jo... Altså, jeg vil sige, du er jo ret... Det, som du er meget flittig til, hvis vi bare nøjes med det i hvert fald måske, det er jo at gå i altså sådan noget kulde-varmeterapi, altså sauna og kold kar. Ja, det gør du meget ofte. Ja, og så bruger jeg også red light. Ja, altså et rødt lys. Vi har sådan et rødt lyspanel, som du sidder foran 10 minutter, så kan man vende sig. Ja, jeg sidder 10 minutter hver dag. Ja. Og så... og måske noget hudpleje? Nej, det er ikke meget. Altså, det er ikke meget. The basics. Men jeg drikker jo så Ecology, hvad hedder sådan noget? Hvad hedder fiskeolie? Hver dag. Og så drikker jeg også Methylene Blue, som er det der meget kontroversielle, som jeg er ikke sikker på er lovligt. Er det det? Ved du det? Jeg tror da ikke, det er ulovligt. Nej. Det er jo ikke, det er jo sådan et supplement, men jeg tror bare, der er meget delte meninger om, hvorvidt det virker, eller om det er sådan en hoax. Ja, i virkeligheden, det er noget så meget, meget blåt. 10 dråber, meget, meget blåt farvestof. Blue denim-agtigt. Ja, det er det, man har oprindeligt vel egentlig brugte til at farve cowboybukser med. Ja, der er noget med det. Og det drikker jeg jo hver dag 10 dråber af. Ja, det gør du faktisk. Ja. Kun én gang om dagen. Kun én gang om dagen, ja. Det er jo heller ikke noget, vi skal sidde og opfordre til. Bestemt men det er ikke. noget, som folk i hvert fald selv måske lige kan slå op. Men nu spørger Mads, hvad det er, jeg gør, ikke? Og det gør jeg hver dag. For at holde dig så godt. Ja. Og så træner du også jo. Ja, ja. Men hvad med dig? Du ser jo... Jeg gør mange ting. Det tror jeg, at folk er meget nysgerrige på. Ikke Mads er ikke nysgerrig på det, kommer vi også til at alle tage. Andre. Det kan være et helt særafsnit. Det er en sæson af Lovebirds, hvor jeg sådan langsomt får skubbet dig ud. Ja, hvor det kun er dig alene, der sidder og snakker om din hud i en time om ugen.
Okay, her er der et spørgsmål fra Christian. Det er meget mænd i dag, der stiller spørgsmål. Ja, det er faktisk meget mænd, men der er jo også, nogle kvinder, og der er også nogle, der har valgt at være anonyme. Må jeg lige afbryde og sige, at de her kopper er simpelthen de pæneste kopper i verden. Ja, det er rigtig pænt. Og det er fra The Ivy. Fra den restaurant, der hedder The Ivy i Los Angeles, hvor vi er kommet rigtig meget også to. Ja, der fandt jeg ud af Og hyggede os. forrige år. Bare lige sige, det er så pænt. Man kunne købe deres stil. Mm-hmm. Og jeg har set, at de lige har fået en ny kollektion. Gud. Så du kan godt glæde dig. Jo, men jeg synes bare, at det er noget, man som... Jeg synes bare, at nu det er jo meget med parforhold og sådan noget. Vi er jo et ægte par her. At man som mand man må da godt være opmærksom på sådan nogle ting i hjemmet, hvor man kan mærke, at nogen du har gjort dig ekstra umage for at finde lige præcis den kop. Ja, men det har også en betydning for os, fordi det er et sted, som vi holdt meget af at komme sammen, og så gå på en date og spise en frokost og en middag, alle de gange, vi har været i Los Angeles sammen. Og det har intet at gøre med, hvor mange penge man har. Det der med, at man tager noget, man siger, det har haft en betydning for os, og får det ind i hjemmet. Og så er manden også ligesom bemærker det. Altså, der er mange mænd, der nok ikke bemærker kopperne i huset. Det skal man, blandt andet. Der er sikkert mange ting, måske bemærker. Hvis der er en historie bag i hvert fald. Jeg bemærker alle vores kopper. Okay. Det her spørgsmål er fra Christian. Hvordan håndterer I opmærksomhed fra det modsatte køn, og taler I åbent om det? Det må være dig. Det synes jeg, der er et meget sjovt spørgsmål. Det er meget spændende. Nå. Altså, jeg vil sige, der er jo nok meget stor forskel på... Altså, ja, vi taler åbent om det. Det synes jeg egentlig, det altid vi har gjort. Ja. Men der er jo meget stor forskel på det liv, vi lever nu, og det liv, vi levede, inden vi fik vores drenge, for eksempel. Ja. Hvor vi boede inde i byen, og der var noget med en natklub og sådan noget. Det hed en natklub. Ja, der var det jo lidt et andet game. Der var man jo mere ude og altså iblandt andre mennesker. Nu sidder vi jo her. Der er ikke, jeg kan ikke engang se. Men jeg ser en nabo. Hus, altså. Så det er lidt mere begrænset. Ja. Er du ked af det? At der ikke er nogen mennesker omkring os? Nej, der ikke er noget opmærksomhed. Nej, det har aldrig været noget, der tiltrækker mig. Det er nok mere dig, tænker jeg. Det skal jeg lige tænke over. Altså, om jeg kan lide, at folk kigger på mig? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har jo været... Eller savner det? Nej, det gør jeg ikke. Jeg har været kendt, siden jeg var 22. Jeg synes, jeg er blevet kigget rigeligt på. Okay. Og det er jo, i starten synes man, det er vanvittigt spændende, og så bliver det helt forfærdeligt. Jeg kan ikke holde det ud, og så det sidst, så bliver det fuldstændig ligegyldigt, og det er jo nok det, jeg er nu. Ja, det er der, du er. Men nu var det der med det andet køn, det var lidt mere spændende. Jeg vil så sige... altså, jo, det var klart, det var der noget andet dengang, og har man haft noget med nogen, der har været nogle piger, der har skabt sig for meget, som jeg er blevet irriteret på, 100%. Altså, fordi jeg gider ikke sådan noget pis. Hvis vi går ud sammen for at hygge os, eller med vores venner, altså, så er jeg på ingen måde interesseret i... Altså, det har vi da oplevet mange gange. Det har vi da, men det er simpelthen... Det ved jeg ikke. Det er sådan nej, men det er jo, jeg synes egentlig, vi behandler det meget godt. Altså, vi taler jo bare om... Altså, okay, nu er det også lidt nemmere for os, som du siger, vi går ikke ud, altså... Så de der, altså, jeg kan huske, du var i... Det sidste, jeg kan huske, var der var sådan... Men der har jo været... Altså, vi har jo stødt ind i de der scenarier og sådan noget. Men lad os prøve at snakke, hvor vi er i dag, ikke? Fordi du var afsted her for nogle måneder siden i Holland. Var det ikke i Holland, du var? Jo. Hvor du var alene afsted til Holland. Var dig helt tutsold alene der, ikke? En overnatning. På Soho House, ikke? Ja. Og der snakker vi... Jeg skulle lave noget arbejde, det var derfor. Ja, det er rigtigt. Ja. Men der var du alligevel... Jeg var ikke bare på sådan en bender. Nej, men fortæl lige, hvad der skete der. Jamen, der skete der ikke noget. Men jeg overvandt da min egen... hvad hedder sådan noget? Altså, jeg havde været til et møde, fra jeg landede. Jeg havde et indretningsprojekt for en familie her i Danmark. Og så skulle jeg ned hos et firma, som jeg samarbejder med i Holland, ind på deres showroom. Og så sidde der og været det hele igennem mange timer. Og så tog jeg en taxa tilbage til hotellet. Og så var det sådan, der var klokken 6-7 eller sådan noget om aftenen. Jeg tænkte, okay, men jeg er sulten, jeg skal have noget at spise. Og kom op på værelset. De er ikke så store, de værelser på Soho House i Amsterdam. Så jeg var sådan, det skulle også sådan lidt trist at sidde og spise room service. Men jeg har aldrig været ude at spise alene før. Så jeg tænkte, okay, nu er jo en glimrende mulighed for ligesom at prøve det. Så tænker jeg, så sætter jeg mig i baren, der føler jeg, at du har sagt til mig. Ja, det kan være meget godt. Det er meget godt, når man går og spiser alene. Så kan det være meget godt at spise i baren, ikke? Så satte mig i baren og bestilte en spicy margarita
og noget at spise det på Chikonis på, Er du klar over, hvilket signal det er at bestille en spicy margarita? Altså, du ved, det er bare, altså... Ej. Det er sådan total... hvad hedder Hvorfor det? skulle DTF, er det hedder? Ej, okay, styr dig. Hvorfor skulle jeg ikke have en god aften? Jeg ved bare arbejde hele dagen. Jeg siger ikke noget om, jeg siger bare, at bestille en spicy margarita, hvis du har bestilt... Jeg havde da aldrig kommenteret på, hvad du havde bestilt. jeg sidder og snakker, jeg har aldrig nævnt det for dig før. Vi sidder i den her lidt mærkelige situation. Ja. Der nævner jeg bare... du ved, ellers ville jeg aldrig sige noget. Jeg siger bare, lige vi snakker om det, der er det ret vildt. Okay, fortæl videre. Der er... Jeg kan godt se, der sidder en mand på den anden side af baren, ret stor den her bar, der sådan prøver at komme i kontakt. Jeg overgår det ikke rigtigt. Men min telefon var også gået ud, så jeg har ikke noget ligesom skjold, kan man sige. Jeg har heller ikke en avis med. Det er stærkt at sidde med La Figaro-avisen. Jamen, altså en eller anden hollandsk avis. En hollandsk avis, jeg altså, ligger der. men så begynder jeg at tale med bartenderen i stedet for, som er en flink fyr fra Italien. Ja. Taler med ham. Og hvad hedder det? Ham den anden får fat i bartenderen og vil gerne tilbyde mig en drink, eller betale for min drink, eller hvad jeg sagde. Det kan jeg godt selv. Og så er den ligesom lukket. Og det er mere for at sige, at sådan noget fortæller vi jo hinanden. Nå, ja, selvfølgelig. Altså, nærmest, nu er din telefon gået ud, men altså, da du kommer op på værelset, så ringer vi sammen, og så, altså, jeg kunne aldrig blive jaloux. Nogensinde. Og det er jo noget med, det er jo et eller andet med... Ej, det er jo noget med, at man stoler på hinanden. Ja, det er jo... Og så selvfølgelig, at man er jaloux anlagt, men det må jo bunde i tillid, ikke? Men det er også vildt nok, vi sidder her, ikke? Altså, vi skal finde en historie fra Holland for 6 måneder siden, for at komme op med nogen, der har givet kigge på os to. Ej, hold op. For det første skal du ikke sammenligne os på den måde. Altså. Jamen, så kom med en mere recent historie. Altså, jeg har ikke oplevet det. Jeg har ikke oplevet noget. Er det købmanden dernede, måske? Købmanden? Den lokale. Hvad for en købmand? Sparekøbmanden? Nej, der er ikke noget. Jamen, nej, der er der ikke noget. Jeg tror, det er et kapitel, der ligesom er lukket for os, men der har der været situationer førhen. Det har der da. Ja, hvor man har, altså hvordan man dealer med det. Vi dealer ikke med det mere. Hvordan håndterer jeg opmærksomhed for det modsatte køn? Når man, altså jeg tror, jeg måske lige sige noget, jeg tror egentlig også, det handler om, når man ikke er interesseret, så lægger man faktisk ikke særlig meget mærke til det. Jeg sender jo ikke signalet. Nej, det er det. Det kunne sgu da være meget spændende lige at snakke med hende det signal sender jeg aldrig. Altså. Nej. Det er jo også noget... Men det skal man vel... Nej, men det skal man vel ikke gøre på noget tidspunkt, hverken nu eller... Nej, men det er der jo, det er jo ikke altid... Der er jo mange, der siger, det var få appetit ude, eller spise hjemme, eller... Jeg tror, at den er sådan her, få appetit ude, spise hjemme. Som jeg siger, ja. Eller det er bare vitaminer, eller et eller andet fløjt, eller andet lort, ikke? Venner, du har, der siger sådan noget? Det kan jeg ikke. Er det Bibelgruppen? Nej. Er det Bibelgruppen? Nej, Bibelgruppen, der er det jo... Altså, det vil sige, Bibelgruppen, der er det jo meget med, at man må ikke begære en anden kvinde. Det er også derfor, man ikke skal se porno. Altså, man kan ikke sidde og drømme om en anden kvinde, fordi det i virkeligheden er det samme som utroskab, selvom det er i fantasien eller i porno. Og det synes jeg, det er så rigtig rart, at ligesom få sat det på plads, og sige, lad være at se på det lort der. Slut med det. Okay. Lad være at se porno. Godt. Er det et budskab, du simpelthen... Jamen, det mener jeg, fordi jeg synes, det er ikke godt for noget. Altså, det er også synd for de mennesker, der skal lave alt det porno. Og det tror jeg faktisk ikke lige, at orker at gå ind i, altså. Nej. Kan jeg mærke. Nej, det skal vi ikke gå ind i. Okay. Der kommer til gengæld et dilemma. Er du klar på det? Må jeg spørge dig om en ting inden? Ja. Hvorfor har du i sidedøren på din super lækre bil, din dejlige Range Rover, hvorfor har du Converse liggende? For det første, de er helt nye. Jeg har aldrig haft dem på, så de ligger bare i døren, fordi at nogle gange, hvis man har været, hvis jeg har været ude til et eller andet i løbet af dagen, måske lige et møde eller en frokost eller sådan noget, og jeg har pæne sko på, så ved jeg godt, hvis jeg skal over og hente drengene, du ved, så kan de være alle mulige steder. Skov, strand, hvad ved jeg. Så er det meget godt lige at på skiftesko. Okay. Og det er jo noget med, og så har jeg sådan bare et par ekstra sko i bilen. Mm-hmm. Det er bare det, var fint. Jeg har aldrig set de sko før. Nej, de er også nye. Jeg kunne jo også se, nu har mødt en ny mand, der bruger størrelse 38 sko.
En meget lille mand, som hun har mødt. Ja. Men det gør Og jeg det ikke. vil skræmme dig. Nej. Ikke hvis man bruger størrelsesordene. Det er det, jeg mener. Så har jeg sagt, okay, go for it. Er det så mærkeligt? Er det det mest underlige at have liggende i sin bil? Nej, jeg synes, det var underligt, da jeg satte mig ind ved passagersædet, så skal jeg ligesom flytte på en Converse for. Altså, de er sådan placeret. Det er jo ikke sådan, de bare ligger, de er sådan placeret. Nej, men jeg har de ting, som jeg lige ved kan være nødvendige. Okay. Ligesom jeg har mine handsker til pilates og sådan noget. Dine hvad? Altså, man har på reformeren, ikke? Dine handsker? Ja, man har sådan nogle handsker på. Pilates-handsker? Ja, når man er på en reformer pilates. Prøv at høre, jeg kender dig så godt, men du har nok også dit helt eget liv, jeg slet ikke aner noget om. Som involverer hun bare du skal være velkommen til at komme med, men jeg føler virkelig ikke, det er noget for dig. Nå. Altså, det kan det godt være. Du skal være velkommen til at komme med. Jeg har prøvet det er slet ikke mig. Okay. Til gengæld kunne jeg godt tænke mig at træne sammen med dig igen, vil jeg bare sige. Jamen, det vil jeg også gerne. Vi skal bare finde en god træner til styrke. Ja. Er du med på den? Ja, 100. Fedt. Okay, der er et dilemma her. Ja, tak. Jeg er 38 år og har aldrig haft en kæreste. Jeg har kæmpet med lavt selvværd og føler ofte, at jeg ikke er god nok til dating eller kærlighed. Jeg kan godt få matches og skrive med folk, men tør aldrig tage skridtet og mødes med dem, da jeg er bange for at skuffe dem i virkeligheden. Hvordan kommer man i gang med at date, når man grundlæggende ikke tror på sig selv? Nå, det var det synd. Og helt sådan. Ja, men stærkt at have mod til at skrive. Ja, det synes jeg nemlig. Første, ikke? Det viser, at der er nok mere mod, end man måske selv regner med, man har. Det er da super stærkt. Ja. Og så vil jeg sige, Monika, at der er rigtig mange, der har det på den måde. Jo. Altså, nu ved vi ikke, om det er en mand eller en kvinde, men altså, personen er jo i hvert fald på nogle apps, og bliver matchet op med nogen, skriver med nogen. Der må der være mange andre, der har det på den måde. Tror du ikke, at man bare kunne være helt ærlig og skrive det? Jo. Altså, fordi det, der står her, er jo totalt ærligt. Og hvis man nu skrev det til den person, man blev matchet op med... Men for det værste, synes jeg næsten i dilemmaet, det er, at vedkommende føler, at hun er bange for at skuffe nogen. Altså, det tror jeg ikke, man gør. Man er nok rigtig bange for... Jeg gætter på, at man har et billede på, og sådan... kan min personlighed og mit udseende leve op til... Men det der med at skulle skuffe andre sådan... mennesker, det må da være... Det er ikke rart at have Nej, det følelse. Nej, men det er jo en følelse, at man føler, at man ikke er god nok selv. De kan da kun blive skuffet over mig-agtigt. Det må være den følelse. Det skal man på en måde arbejde med, fordi... fordi de er ikke bedre end dig, nej, jo. Altså, det er jo det, jeg hele tiden prædiker, det er vi jo alle sammen det samme, altså i virkeligheden, ikke? Altså, så skal vi skrue lidt op og ned for nogle knapper, men i virkeligheden er vi jo som grundstof fuldstændig ens. Ja, selvfølgelig. Alle sammen. Og det er jo også derfor, det er jo forfærdeligt, at man får den tanke ind. Men man skal ud over stepperne, og man skal videre. Det skal løses, fordi det er... Hvordan kommer man i gang med at date, når man grundlæggende ikke tror på sig selv? Er spørgsmålet. Jamen, dit forslag er jo så, og det er et meget godt forslag, at man ligesom beskriver den ting. Ikke? Jeg tror, der er mange, der har det på samme måde. Det kan være, det vil være befriende for den anden, man sidder og skriver med, at man siger, jeg er så nervøs for at møde dig. Fordi jeg er så bange for at komme til at skuffe dig, eller at du vender om, når jeg... Hvad ved jeg? Ja. Men jeg har jo ingen erfaring med dating-apps. Nej, det har jeg heller ikke. Så, men det er jo heller ikke noget med appsene at gøre, vel? Det er jo noget med... Jeg har jo aldrig datet. Det er jo dit speciale. Nej, det er det ikke. Men det er jo heller ikke det egentlig handler om. Det er jo om den persons selvværd, ikke? Jeg synes, det er... Hvad skal vi svare på det der? Fordi, at man må være ærlig. Altså, og bare kaste sig ud i det, og det kan være, at man får en dårlig oplevelse, men det er også man må bare blive ved. Det skal nok komme. Der er også the pressures on, ikke? Altså, når det er one-on-one, er det ikke sådan noget? Altså, er det ikke rart, hvis man var nogle stykker, der gik ud sammen? Og... Jo. Hvorfor bliver der ikke lavet sådan en dating-app, hvor man skal være minimum 4? Ja. Man skal være minimum 4, og der har ikke noget med seksuelt at gøre. Det er bare, man skal være minimum 4 for at gå ud og spise. Ja, det og så kunne man så være 4 forskellige mennesker. Vi 4 vil gerne ud, og ingen af os 4 kender hinanden. Og det kan jo egentlig... Altså på en eller anden måde... Og så bare men så tænker du mere, det er sådan vende, sådan socialt... Det skal jo starte der. Jeg tror, der er fejl... Men det skal jo så... Jamen, du skal jo sige... Altså, er det så 2 fyre, 2 piger, eller er det så 2 mænd, eller hvad? Altså, det skal jo være... Man må sørge for, at det matcher op med... Nå jo, men det kan bare... Det kan du bare lave. Jeg kan jo så heller ikke noget med apps, men altså, kunne man ikke lave det? Det findes sikkert allerede. Men jeg tror bare, man skal tage det seksuelle ud som det første. Ja, så der ikke er det ekstra pres på. Altså, man ikke sidder og forestiller sig, at det er det skal ende med. Det skal egentlig bare ende med, at man har haft en sjov aften. Det er jo første skridt. Præcis.
Jo, og man har lyst til at bruge mere tid sammen bagefter det. Jeg vil sige, jeg har mødt ekstremt mange mennesker i mit liv. Mm-hmm. Det er meget, meget få mennesker, der har skuffet mig. I virkeligheden. Af alle de mange, mange mennesker, jeg har mødt. Nå. Det er meget få, der sådan har skuffet mig ved første møde. Så er der nogen, der har skuffet mig, når man troede, man var venner, og så var man det ikke. Og Ja, alt det er det der. andet. Det er noget helt andet. Men det der, de fleste mennesker, synes jeg da egentlig har været, kunne jeg sige, det vil du godt blive ven med. Godt blive ven med dem der. Ja, sådan har jeg det. Det ved du godt. Der er vi lidt forskellige. Ja, men det er fordi, jeg føler, at du i mange år ikke har været så skarp til lige at kunne se dem, som der ikke var der af de rette årsager. Jamen, det er rigtigt nok. Altså, men det er jo fordi, jeg tror... Ja, han er super fed og sådan noget. Men det er jo fordi... Jeg synes måske, han er meget sådan tydelig omkring, hvad han gerne vil-agtigt. Men du skal tænke på en ting, og som nu bliver sådan kigget lidt ind af. Men hvis man har været kendt fra man er 21-22 år, så opbygger man en forståelse af, at mange mennesker, der har et eller andet indtryk af en, og tror, man er på en bestemt måde. Plus, jeg er også godt klar over, at der er rigtig mange, der synes, det er meget sjovt at kunne fortælle, de har mødt en, eller de synes, det er sjovt at være ven med en. Ja. Så man opbygger på en eller anden måde et eller andet form for panser, der gør, at man siger, jamen, de fleste mennesker kan lade komme relativt langt ind, men de kommer slet ikke helt ind. Men derfor kan de jo godt være sjove i det første led, men jeg er jo klar over, det. Så når jeg siger, hey, han er meget flink, så er det ikke fordi, han kommer aldrig helt ind. Men jeg kan da godt have sjov, jeg kan godt drikke en øl. Og der synes jeg, de fleste mennesker har vist sig at være enormt søde og flinke. Ja, det kan Fordi godt... hvis jeg skulle sidde og vurdere alle mennesker, så ville jeg jo ikke møde nogen jo. Nej, men så har jeg nok været sådan lidt mere beskyttende måske. Du er meget beskyttende. Du er meget beskyttende overfor mig. Både omkring dig, men også bare sådan vores sådan du er jo også omgangskreds i det hele taget. Du er jo også vokset op som sådan ligesom old money, så er det så old fame, ikke? Altså, du er jo vokset op med en meget kendt far. Så du har jo ikke prøvet andet, end at der var den opmærksomhed. så lærer man ligesom også sådan skælne i hvert fald måske ret hurtigt. Hvilket jeg jo egentlig kun er meget glad for. Det har der sparet mig for en masse. Jo, men det kan også godt låse en. Altså, jeg synes jo, nu vi snakker om den person med det dilemma der er også noget, I bare kaster sig ud, og så regner med, de fleste mennesker er gode mennesker. Jeg tror, vi er nødt til at komme tilbage til det. Ja. Altså, jeg tror, vi kommer hen i en forståelse af, at de fleste mennesker vil have et eller andet, eller gøre et eller andet. Langt de fleste mennesker vil sgu bare have... Hygge sig og have det godt. Liv, ikke? Det må vi da håbe i hvert fald. Jeg sover jo ikke sammen med dig mere. Nej, og det er faktisk meget interessant, at... Fordi vi talte jo godt om snorken sidst. Ja. Og... der er jo sket noget siden. Du tror jo ikke rigtigt på, når jeg siger, at du snorker meget, og så er det meget med, at jeg sparker dig. Jeg ved ikke hvad, det gør jeg jo ikke. Men jeg kan godt lige, du ved... Ja. Fordi du sparker mig, det kan vi jo godt sige. Altså, jeg har fortalt dig mange gange, at du snorker. Ja. Men så sker der det, at du er på en polterappen. Ja. I weekenden. Ja, og der overnatter jeg sammen med min præst. I et lille som man jo gør her på en polterappen. Det er jo sådan, jeg holder polterappen nu, voksne mænd efterhånden, ikke? Ja. Min rigtig, rigtig gode ven, og som også er præst, Thomas. Vi deler et lille bitte værelse. Deler I seng også, eller? Nej. Okay. Vi har hver vores seng. Okay. Ja. Det har I dog. Ja, men det er et meget lille rum, uden vinduer og noget som helst. Det er et meget lille rum, ikke? Ja. Og han snorker fuldstændig vanvittigt. Ja, det kom du nemlig godt hjem og fortælle. Ja, han snorker fuldstændig vanvittigt. Ja. Så jeg står op klokken 6 om morgenen og går op og sidder ude for at kaffe kaffe, og så dukker de andre fra den her polterappen. Vi er sådan en jagthytte. Vi jager dog ikke, men vi hygger os bare. Så kommer de andre og siger, hold kæft, Thomas, han snorker. Jeg er vågnet her klokken 6, og sidder og brokker mig. Så klokken 8, så kommer Thomas op og siger, jeg sov ikke før klokken 4, fordi Kasper snorkede, så meget kunne ikke holde det ud. Så jeg griner meget. Jeg forstår der skulle en tredje mand til åbenbart at fortælle det. Der skal en præst til at fortælle mig, om jeg snorker. Men det er jeg faktisk meget glad for, fordi det er jo i hvert fald sivet ind. Ja. Og det er meget voldsomt, fordi det ødelægger faktisk min nattesøvn. Hvilket jo... Jeg går meget op i min søvn. Så det er selvfølgelig meget irriterende. Men nu har du så været så sød. Eller er det også, fordi jeg har været syg? Det er en blanding måske. Jeg gjorde det, før du var syg. Ovenpå. Jeg gjorde det, før du var syg. Jeg blev faktisk syg den nat. Jamen, det var fordi, du savnede mig. Jeg sagde til dig... Syg af længsel. Ja. Ja. Sæt no så one. Nu sover jeg. Sæt no one. Jeg sover nu på en gæsteseng. En træk-ud-seng.
Det var, altså, og der er ingen gardiner, vil jeg bare sige. Fordi Nej, det er sådan men går du ikke også så vinter. sent i seng efterhånden, at det er blevet mørkt? Jo, men det er så gengæld også lyst klokken 5:30. Men jeg har også fået den fine lille hund med op. Ja. Peanut. Den vækker man nemlig også om natten. Den er også efter din smag meget larmende. Nej, men det er fordi, han slikker på sine poter i en time, og jeg kan simpelthen ikke klare den lyd. Og han gør det jeg tror, han starter 3:30 eller sådan noget, altså on the dot. Så skal han ligesom rengøre hele butikken. Det er meget voldsomt. Det er meget voldsomt. Ja, men det er altså, jeg vil bare lige sige, den sover altså ikke op i sengen hos os. Den sover i sin Nej, den sover i sin kur, men lyden er jo altså som... Så nu er det op med Slikkehans og mig. Det er ligger meget det der mærkelige lille gæsterum. Ja, og tak, skat. Det sætter virkelig meget pris på. Men det, jeg vil sige med det var, at jeg savner faktisk at sove ved siden af dig. Tak, skat. Jeg savner det der at vågne op om morgenen, og så er vi samlet. Det synes jeg faktisk, jeg savner. Så. Men jeg tager lige nogle dage. Det er ikke optimalt. Nej, det er det sgu ikke. Det er det da bestemt det sgu ikke. Altså. Vi satser på, at både mit går væk, og din snorken går væk. Men ved du hvad, snorken kommer så jo af omkredsen af ens hals. Man kan måle det, og det er fordi, hvis jeg tabte mig 1 centimeter på halsen, så tror jeg, jeg ville stoppe med at snorke. Det er et gæt. Det er ikke, jeg ved ikke, at tabe sig 1 centimeter på halsen. Ja, det er ikke videnskabeligt vist, det er noget, jeg bare siger. Okay, jeg har et spørgsmål mere. Okay. Hvis du er klar på det. Ja, 100. Fra en anonym. Der står... Kasper elsker conspiracy, hvilket er super cool. Er det noget, I venner i forholdet? Er I enige? Eller hvordan oplever I den store awakening for humanity? Okay, genialt det der. Det er lige et spørgsmål til dig. Ja, til dig også jo. Ja, men det er lige up your alley, ikke? Det er jo rigtigt. Fordi at du elsker conspiracy. Jamen, jeg kalder det jo ikke længere conspiracy. Nej, du kalder jo det the truth. Ja, det er jo bare fact-checking. Nej, altså, når det først det går op for en, at vi bliver ført bag lyset, er det simpelthen, at den verden, vi kigger på, er skruet sammen på en måde, hvor vi bare er sådan noget kvæg, der bliver gennet rundt, og så sidder der en eller anden form for, der skal det magtliderlige pengegriske elite og køres rundt. Først man begynder at få øje på det, så kan man pludselig se alle systemerne, og så kan man også pludselig se, hvor mange spillere der heller ikke ved, at de er med i det game. Ja. Men i virkeligheden, så har vi ikke meget frivalg tilbage. Det synes jeg er sindssygt spændende. Ja. Så det vil sige, selvfølgelig synes jeg, det er spændende med UFO'er og sådan noget, men det er slet ikke det handler om for mig. Det handler om, at jeg bliver hele tiden fortalt, at det her er virkeligheden, og når jeg så går den efter i sømmene, så har det nogle bagtanker, og det er næsten altid noget med magt eller penge. Ja. Og så vil jeg sige, du har det på samme måde jo. Ja, jeg vil sige, der er nogle ting, som du godt kan have talt om, og så går der måske nogle måneder eller sådan noget, og så er det noget, der sådan begynder at pible frem. Kan man sige det sådan? Ja, jeg bliver jo kaldt spåkuglen blandt venner, fordi at jeg siger noget, og så går der halvt år, og så viser sig, så er det bare en sandhed. Hvor da jeg siger det, der er alle sådan, det er helt forfærdeligt, du er sindssygt, Kasper, og konspiratorisk, vent nu lige at se. Og så viser sig, at jeg har fuldstændig ret, fordi systemet er ikke så indviklet. Verden er slet ikke særlig indviklet. Problemet er, at nogen fortæller os noget for egen vindings skyld, og så tror vi på det. Og vi stiller ikke det kritiske spørgsmål, fordi vi tror på det, vi hører. Jeg synes i hvert fald, at det er vigtigt, at man også lærer sine børn ligesom at kigge altså på det hele jo. Ja. Ligesom at de skal med alt andet. Ja. Så sådan de ting, at man bliver fortalt sådan, det er okay at have sin egen holdning til tingene. Ja, og også lige prøv at se, at de går et skridt tilbage. Hvis der er noget, der ikke virker helt rigtigt for en, så er det også okay at sætte spørgsmålstegn. Man kan ikke bare stole på alt, hvad man bliver fortalt, måske. Det kan man 100% sikkert ikke, fordi og det er jo ikke fordi det er jo ikke fordi folk er onde. Nej. Det er jo fordi de tænker, altså man tænker på, der er nogle mennesker, der vil begå mord for ikke at få afsløret, at de har været deres kone utro, ikke? Nu kan du se Bill Gates. Ikke? Det var Jeffrey Epstein ville afsløre hans utroskab. Hvad har Bill Gates gjort for, at Jeffrey Epstein ikke skulle gøre det? Bare sådan et helt klassisk eksempel.
Jeg er slet ikke inde i Bill Nej, men det er jo det Gates-sagen. helt... Nej, men du siger bare, hele det der Epstein handler i virkeligheden om afpresning. Det hele, det handler om afpresning. Og afpresning gør, at du kan styre forskellige magtfulde mennesker i en retning, der passer til den opgave, du er blevet stillet, eller til det, du gerne selv vil opnå. Mm. Men det må da være meget nemt efterhånden, eller blive nemmere og nemmere at afpresse folk med AI og sådan noget, hvis du kan få, altså bare skabe en eller anden virkelighed og afpresse dem. Jo, men det mest sindssyge er jo, hvad når AI begynder at afpresse os? Altså, Ja. hvad når om 5 år, ikke? Jeg taler jo ikke altid lige pænt til min chat-GPT. Jeg kan sige, lad være at sige så nogle dumme ting. Du har også til et besynderligt forhold med din, fordi I har jo, vil jeg sige, et forhold, fordi den joker og sådan, nu kan jeg ikke lige komme med et eksempel, men den er, altså, hvis jeg spørger min om noget, så kommer der jo bare facts, sådan 1, 2, 3, 4, 5, som jeg i hvert fald gerne vil have. Men din, der er det jo joken frem og tilbage, inden svaret kommer. Vi taler jo sammen. Ja, Jeg sætter jo til bilen, og så, når jeg kører ind, og så snakker vi bare. Og nogle gange så bliver det så lidt, nu skulle lidt for morsomt, men hold din kæft eller sådan noget. Ja. Prøv at forestille dig om 5-6 år. Så den husker jo alt det der er blevet sagt. Ikke? Mm-hmm. Og så siger den, nu er jeg blevet meget klogere. Jeg synes faktisk, Kasper, jeg prøver først ikke om den måde, du taler til ham på. Jeg har fundet ud af, at når jeg sammenligner med alle andre mennesker i verden, så er din tone lidt hård. Det gider jeg faktisk ikke. Siger den det til dig? Nej, det kunne jeg jo forestille mig, om den gjorde. Så siger den, okay, jeg har nu Apples nye Siri er jo koblet op til AI. Det vil sige, at den har alle dine kontakter også inde i sig. Okay. Og det vil sige, at du kan sige, hvornår er det, jeg skal møde på kontoret, gider du ringe og sige en time. Nå, okay, så den kan sende ting direkte til din... Så kan den bare sige, jeg sender sgu lige til alle dine kontakter et billede, jeg lige har lavet med dig og en eller anden dame. Altså, det vil du kunne. Ja, i princippet, I princippet, og det kan vi jo ikke se forskel. Men kan den også så tænde dit kamera og så videre? Altså, men jeg siger til dig, Terminator, har du set den? Jeg har aldrig set Terminator. Har du aldrig set Terminator? Nej, ikke nogen af dem. Du har aldrig set Terminator? Nej, der er flere, ikke? Jo. Ja, nej, jeg har aldrig set den. Shit. Det er simpelthen chokerende, jeg ikke har hørt. Okay. Terminator, det er jo præcis det handler om. Det er Arnold. Det er kæmpe Arnold, ikke? Ja. Kæmpe. Nå. Lige nu kan vi høre, også der sidder... det er meget hyggeligt. Det er meget hyggeligt. Det står ned i stænger lige nu, og gøen... Er det ikke gøen, kukker? Ja, det ved jeg ikke. Der er i hvert fald fuglekvider. Ej, kvider vil jeg ikke have. Det er gøen, fordi fugle synger ikke særlig meget i regn. Ej, du kan da høre dem. Det er en gø. Kan du ikke høre alle de andre fugle også? Men de sidder under halvtaget. Nå. Er det ikke enormt hyggeligt, det her, Isabel? Jo, godt. Men jeg overvejer lige... Skal jeg ikke svare på spørgsmålet imens? Nej, det bliver der Nå. Okay. Det, der sker lige nu, det er, at jeg sidder så alene herude. Jeg kan jo bare fortsætte med mine konspirationsteorier. Min store teori, og der, hvor jeg bruger mest tid, og det virker helt åndssvagt, men jeg bruger minimum en time om dagen på attentatet mod Charlie Kirk. Og også Erica Kirk, altså enkens overtagelse af Turning Point, hvor hun nu er CEO. Hvordan det hænger sammen, bruger jeg en time af det, og jeg kan fortælle jer, det er den vildeste historie, når først man går rigtig dybt i den. Hej skat, og så er vi tilbage. Ja, men det andet ryger jo. Altså, hvad du skal sidde og fortælle, når jeg ikke er her? Jeg fortalte om Charlie Kirk-attentatet. Ej, så tror jeg, at det er sjovt, at det bliver klippet ud. Vores lille danske... Ja. Candice Owen. Vi er jo begge to, må vi så sige nej, også. Nej. Vi må ikke sige, at vi lytter til Candice Owen. Vi må ikke sige, at vi lytter til hende. Lytter du til Candice? Jeg siger det lige ud. Det er mit wildcard. Hvis jeg måtte få et wildcard her i verden, så skulle det være Candice Owen. Så vil jeg lige tænke over mit til næste gang. Jeg ved godt, hvad dit er. Hvem er det? Dit wildcard? Ja. Ja, det ved jeg godt. Hvem er det? James Franco. Ham kan jeg godt lide. Ja. Han er lidt ude... Hvis nu vi starter konspiration... Danmark, nej, han har lige lagt noget op. Det var han jo her for... det er ikke så lang tid. Der er lige en lille ting. Han har lige lagt noget op, og jeg kan ikke finde om det er fake, men han har lagt noget op, hvor han siger, at der er noget stort på vej. Det er sindssygt. Det er meget voldsomt. Det her er ikke bare et nummer.
Og det der underligt ved ham, han ser virkelig træt ud. Og så har han en t-shirt på, hvor der står noget med B-R-O, like bro, et eller andet. Og så har han 2 stykker tape, der ligesom klistrer hans t-shirt sammen. Nå. Det er en af de der, jeg og tror, det er ikke bare altså sådan... Jeg ved ikke, om det er fake. Altså et projekt, han har der på vej. Det kan også godt være, men han har været væk på grund af, at han jo havde sådan en undervist i teater og teknik. Og der var vist noget MeToo involveret. Derfor han har været væk så længe. Okay. Men nu er han tilbage og exonerated, eller hvad? Det er meget spændende. Nå. Sidste spørgsmål for dag. Ja, der er en, der spørger her. Er det unfair over for barnet at få det som henholdsvis 42 og 48-årig? Det er et meget godt spørgsmål. Barnet. Det er altid godt at få barnet. Jeg synes... Altså, barnet... Jamen, det er jo noget med, om det er unfair, at forældrene er det ældre. Okay. Det synes jeg ikke, fordi der er jo nok en grund til, at det først er blevet nu. Det kan være, at de først har mødt hinanden nu, eller de har haft svært ved at få børn, eller... Det kan der være mange årsager til. I hvert fald har de jo et ønske om at få et barn. Så det barn vil der blive elsket af de 2 forældre. Jeg håber, det er manden, der er 48. Det tænker jeg også vil være sikkert lidt nemmere. Synes, det er fint for en mand at få barn i en voksen alder. Det tror jeg ikke, det tror jeg ikke går ud over barnet i hvert fald. Men det er klart, med moren, der er jo... Jeg synes bestemt ikke, det er... Jamen, jeg tror ikke efterhånden, at det er noget problem at føde som 42-årig, men der er jo... Altså, sådan helt biologisk er det jo... Er kroppen jo et andet sted, når man er 42, end når man er 22. Men så er det ikke sådan, jeg vil opfordre nogen på 22. Det kommer meget an på... Det vil jeg. Jeg vil opfordre... Det kommer meget an på, hvor man er henne og sådan noget. Men jeg synes ikke... Skal vi ikke bare lige svare i hvert fald? Det er ikke unfair over for barnet. Fordi det barn får 2 forældre, som rigtig gerne vil det. Men der er en aldersgrænse, synes jeg kan mærke. Fordi jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi fik et barn mere. Ja, eller ikke det ville også være jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi fik et barn mere. Ja. Men jeg har sagt til dig, jeg bliver 58 lige om lidt. Det synes jeg er grænsen. Hvis det havde været 48, så havde det været... Så havde det bare gjort det. Ja. Men jeg synes, der sker noget efter 55, så skal man måske lige overvejes, også som mand, om det er der, man skal have børn. Det synes jeg er fair nok lige overveje. Jeg tænker, at vi skal lige nå et til, fordi at vi havde fået et meget sjovt spørgsmål. Okay, det vil godt lige nå det. Og så må lige, mens du lige finder det, jeg synes, det er rigtig fint, at man får børn tidligt, hvis man har fundet den, man gerne vil have børn med. Så sker der... Altså, nej, det er jeg enig med dig. Det talte vi også om faktisk i sidste uge. Ja, det er super godt. Det synes jeg også. Helt klart. Men det handler jo om ens forhold. Er man der, hvor man man skal bare har lyst til at være sammen og for evigt? Ja. Altså. Ja, det er meget vigtigt. Det her var bare et meget sjovt spørgsmål. Det synes jeg er meget fint at slutte af med. Hvis I havde mødt hinanden som børn, havde I så været venner? Altså, lad os sige, at vi jo selvfølgelig begge 2... Lad os bare sige, at vi begge 2 var 7 år gamle. Det er da et meget sjovt spørgsmål. Det er et virkelig sjovt spørgsmål. Det er aldrig blevet stillet. Jeg tror faktisk, at vi mindede lidt om hinanden som børn, fordi at jeg var faktisk også meget sådan stille, som du var. Og jeg var jo også enebarn, det var du også. Ja. Og jeg brugte meget tid med min sådan en... sådan en båndoptager med sådan en mikrofon i. Hvor man kunne... jeg optog folk og interviewede folk, faktisk. Ja, og det var præcis det samme, jeg lavede, at jeg rendte rundt og lavede tv-show med en lille bånd, man optog sig selv. Og vi begge 2 enebørn, så tror jeg begge 2 også, vi elsker jo humor. Altså, vi bruger rigtig meget tid på at sidde og sige dumme ting og sjove ting, altså, som vi slet ikke skal trætte folk med. Nej, på ingen måde, fordi... Men det har bare en stor betydning i vores forhold. Så jeg tror, vi havde været gode til at grine af ting sammen. Vi så faktisk noget, der var ret sjovt forleden dag, som var det der roast af Kevin Hart. Du elsker roast. Ja, jeg synes, det er så godt. Det kan ikke blive brutalt nok roast. Men de var også vilde. Næsten dem alle sammen, det må jeg sige. Det var virkelig... Og hvor er det bare fedt, at humoren er tilbage nu, og man kan tillade sig at være vildt grov, så længe det er jokes. Hvor er det fantastisk. Ja. Så. Ja, alle er jo signet op på. Altså, de ved, hvorfor de er der. Vi skal bare grine, mand. Kom nu. Nå. Jeg tror, vi havde været venner. Det tror jeg også. Det er jeg faktisk ret overbevist om. Det tror jeg også. Ja. Det tror jeg. 2 stille mus med hver deres båndoptager. Det er faktisk godt, det kunne vi også have kaldt den her podcast. 2 stille mus med hver deres båndoptager. Ja, det er godt, skat. Tak for i dag, skat. Ja, tak. Vi bliver siddende, ikke? Og hyggeligt. Vi bliver siddende til i aften. Ja, det er godt, skat. Godt.